arrangeur. Når regnen bare siler ned, så har jeg tændt for kolder til ved. Humphrey Bogart og Bjørn fra Wimbledon, jeg har det hele på videobånd. Susanne rejste hjem i går, ja, til sin mor i Klampenborg. Alt det TV har gjort dit splitter galt. Hun siger jeg ikke er helt normal. Video, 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 den kører nat og dag. Video, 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 når jeg skal slappe af. Og bare tryk på knappen, så er der gang i kassen. Jeg er videoman. Mine venner synes det går for vidt, og sidder og glo på alt det skidt. Men jeg er da ligeglad, for mig er det bare sandt at se på video hele dagen. Ja, det er video, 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 den kører nat og dag. Video, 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 når jeg skal slappe af. Og bare tryk på knappen, og så er der gang i kassen. Jeg er videoman. Video, oh video. Video, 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 den kører nat og dag. Video, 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 når jeg skal slappe af. Og bare tryk på knappen, og så er der gang i kassen. Jeg er video, jeg er video, jeg er videoman. Brit, de groep voor